glade for at kunne præsentere det her samarbejde med Shaping New Tomorrow. Det er en god kombination af klassisk tøj og sportstøj. Det er tøj, der er til at bevæge sig i. Drengene kommer til at se godt ud, uanset om man er 50 år og en del af staben, eller om man er topspiller. Det synes jeg er vigtigt for os, som skal rejse sammen. Det er en kæmpe ære for Shaping New Tomorrow at være med til at klæde de danske drenge på, når de rejser rundt i verden, så de kan fokusere fuldt ud på den opgave, de skal ind og udføre, og samtidig stå knivskarpt. Alle dem, der er med på holdet, kendte godt Shaping New Tomorrow, inden rygterne var løbet lidt i forvejen. Det ser pænt og nydeligt ud. Det føles godt. Joachim Mæhle tog fat i mig og sagde, om jeg havde hørt om det her mærke, og det kunne måske være et godt match til os. Det er jeg personligt ret stolt af, for det er noget af det største inden for sportsverden. Der har kun været positive reaktioner. De virker glade, og jeg kan se på dem, at de føler sig godt tilpas i det. Jeg synes, det er et rigtig godt match.